Vi skal her se på en eksamensopgave, hvor vi har et cykelskur, der er tegnet her. Og at, der er sådan et halvtag her, og så er den så sat fast med en jernstang med det mål, der er sat på tegningen. Og der er to spørgsmål. Bestem vinkel BAC, det vil sige den her vinkel her, og bestem højden BE, det vil sige afstanden herfra og hertil. Godt. Nu tager jeg først lige den her vinkel her, og så tager jeg den her trekant for sig selv inde i en spejre. Så jeg går lige over en spejre, og så tager jeg og siger indsæt side, og så geometri. Og så skal jeg bare tegne det en eller anden trekant, bare en skitse, det er ikke så vigtigt. Værktøjer og figurer og trekant, og så skal jeg bare ramme udseendet sådan nogenlunde. Sådan der, sådan der, og sådan der. Trykker på escape, for den er væk. Og så navngiver jeg B, A og C. Så her, højreklik, tekst og B. Den trækker vi det her op. Og det her, det var A. Højreklik, tekst og A. Højreklik, tekst og C. Og så kan vi passende sætte de ting ind, vi kender her. Vi ved, at den her vinkel C i trekanten er 60 grader. Dobbeltklik her. Så C er lige med 60, og så hat. Ja, man kan ikke skrive O, for så får man gør sådan der. Så hat, og så S et eller andet, og så slet at skrive O i stedet for. Man kan også skrive 0, men det ser måske lidt pænt ud at skrive lille O. Sådan der. Og så ved vi, at den her side er 2,4, den her side er 2,7. Højreklik, tekst, og 2,8. Var det den korte eller den? Det var den korte, ja. Sådan der. Og højreklik, tekst, 2,7. Sådan der. Og så laver jeg lige et spørgsmålstegn her. Ja, sådan set hedder vinkel jo BAC. Og så går jeg lige tilbage. Og det her billede vil jeg gerne lige have. Så indsæt skærmbillede, skærmklip, 1, 2, 3, sådan der, højreklik, ombryd tekst, tæt, sådan der. Og så kan man sige, hvordan finder man den her vinkel? Jo, man kan sige, vi kan kigge efter par. Vi kender den her vinkel og dens modstående side. Og at, vi kender den her side og skal finde dens modstående vinkel. Vi kender det her par, og vi kender den ene halvdel af det her par. Så kan vi bruge en sinusrelation. Og så gør vi så det, sinusrelationer kan man skrive op med enten at skrive brøkkerne i tælleren, eller enten at skrive vinklen i tælleren, eller siderne i tælleren. Og det er jo, vi leder efter en vinkel her, så derfor så skriver vi vinklerne i tælleren. Så siger vi så sinus til, det vil sige, vi bruger en sinusrelation i trekant ABC. Så siger vi så, at sinus til, faktisk er det bedst måske lige at lave brøkken først, så siger vi A-A mellemrum, sådan der. Sinus mellemrum, parentes. Og så A, eller kalder den faktisk BAC, så jeg skal bare kalde den, divideret med dens modstående side, som er 2,7. Det er lige med, og så laver jeg igen en lille brøk, mellemrum, og her skal så stå sinus til 60 grader, backslash D, sådan der, divideret med dens modstående side, som er 2,4. Og så kan man sige, for at finde ud af, den her vinkel er, kan vi først tage gange med 2,7 på den anden side. Så siger jeg sådan her, sinus til BC er lige med 2,7, backslash siger det over til sådan der, og så brøkken der. Kan lige tage, jeps. Og lad os lige få en udregning på den. Så jeg går lige herover i Inspire og åbner en beregnerside.
Og så tjekker de først, at en spejre er sat til at regne i grader. Men det er den ikke desværre, den er sat til at regne i radianer. Det var uheldigt, så går det lige op og ændrer. Så filer og indstillinger og dokumentindstillinger. Og så siger så vinklen, skifter så til grader. Og så siger jeg, i stedet for at skrive OK, siger jeg gør til standard. Og spørger den, er du sikker på alle nye dokumenter? Ja tak. Sådan der. Nu står den i grader. Og så kan jeg så regne ud. Hvad var det? 2,7. Prøv at finde punktum i stedet for. Gange. Og lad os bare få en brøk indover. Sinus til 60 over 2,4. Så får jeg det tal her. Går vi tilbage til der. BBC er lige med. Og hvad var det så? 97, 42, 79. Og lad os lige rykke det op, så det også står under hinanden. Det er ikke så vigtigt, det er bare æstetik. Det vil sige, at vinkel BAC er lige med sinus i minus første. Så skriver jeg sin, og så hat minus 1, mellemrum, parentes begyndt, parentes slut, mellemrum, og så 0,97427. Sådan der. Og det skal vi lige have resultat på. Så herinde der skriver jeg så, i stedet for sinus i minus først, så skriver jeg ARC, altså arcus, og så sin, sådan der, pil op, enter, og sådan der. 76, lad os bare tage med 2 decimaler. 76,98 grader. Og lad os også bakke. Sådan der. Og så kan man sige, at den her vinkel her er altså de der 76,98 grader. Teknisk set, så kunne der jo også have været en stump løsning til den her ligning her. Men at vi har fravalgt den stumpe løsning, fordi at den her vinkel her tydeligvis er spids. Det kan vi simpelthen se på, at det kan vi se på figuren med, at den går nedad den her. Hvis vinkelen her var stum, så ville den gå opad her. Vi kan måske lige skrive, at et eller andet løst med. Jeg skal lige ændre det til jeg i stedet for. Jeg har fravalgt den stumpe vinkel. Da vinklen på figuren tydeligvis er spids. Fordi at linjen går nedad i stedet for opad. Her. Godt, det her tager vi lige at kopiere. Og så siger vi så, at den skal være, lad os bare sætte den her. Og så tager vi lige at fjerne det her, så vi kan få det højere stillet og i fed. Det er måske heller ikke nødvendigt, men det er måske en god idé lige at have sine resultater stående ude i højre side. Det skal bare være tydeligt markeret. Og sådan der. Så skal vi så finde højden BE. Og den måde vi gør det på, det er, at hvis nu tager den her vandrette linje fra C, og den her linje her, der, her og at den mødes her, møde linjestykket BE et punkt, der måske så hedder F, så kan vi sige, at vi kan sige 0,7 meter plus længden her. Og den her længde vil være en længde i en retning i trekant.
Det skal vi også lige have en figur på. Så nu gør jeg det herover. Og over spejl, og så sige Ctrl I, ny side, geometri. Og så skal vi igen tegne en figur, der passer på det her. Sådan der. Så værktøjer, figurer, trekant, og så laver vi først noget, der ligner en retning af trekant. Hvad? En gang til. Sådan der. Her, højre klik, tekst, der skriver lige 90. Til det her punkt, det hedder F. Og det er så, jeg kalder det. 90, og så hat, et eller andet, og så laver det om til lille år. Sådan der. Så havde vi så et, punktet B her og punktet C her. Og så lad os sige et figur, og så måske en, at bare sige et linjestykke her og her. Det kan godt gøres mere lige. Det her var punkt D. Og det her er punktet E. Den her afstand er jo 0,7 meter, altså 70 cm. Og så kan man sige, at vi kan jo finde afstanden, altså højden af cykelskuret, altså længden af BE, ved at finde afstanden BF og lægge 0,7 oveni. Vi har nogle flere ting. Vi ved, at den her den er 2,7 meter. Og så ved vi så, at den her vinkel her er 60 grader. Så må den her vinkel her, fordi de tilsammen danner en ret vinkel, lodret, vandret, så må det her være komplementærvinklen til 60 grader, det vil sige 30 grader. Det skal også skrive ind i teksten lige med. Højre klik, tekst, 30. Sådan der. Højre klik, tekst og spørgsmålstegn. Hvis det er forvirrende, kan man også bare fjerne de her to lodrette linjer her, så at figuren bliver lidt mere ren. Over i Word. Sådan der. Indsæt. Skærmbillede. Skærmklip. Sådan der. Højre klik. Ombryd tekst. Tæt. Og så gør vi mindre. Og så placerer vi den hernede. Okay. Sådan der. Jeg tegner en linje, en vandret linje, fra punktet C der møder linjen, skriver bare BE, i punktet F. Jeg
ved da at, kolon, at længden BE, som vi leder efter, er det samme som længden BF plus 0,7. Trekant, hvad skal vi kalde den, BFC, er, BCF er retvinklet. Og i retvinkeltrekanter, der gælder grundrelationerne. Og den jeg bruger, det er, at jeg kender en vinkel, her, og jeg kender hypotenusen, og så skal jeg finde den modstående katete til vinklen. Og så ved jeg, okay, mod og hyp, det er så grundrelationen for sinus. Så jeg siger, at sinus til 30 grader er lige med den modstående katete, som er siden BF. Nu lader jeg lige en brøk fast. Hov, nu rykker den over på den anden side. Lad os lige prøve at trække det sammen på det her. Nu kører den. Måske er det et voldsomt sætning. Det kan godt læses. Og så kan vi rykke den frem. Jeg ser, om jeg fik lidt mere plads nu. Ellers kan vi bare gøre figuren lidt mindre her. Jeps. BF divideret med hypotenusen, som er 2,7. Ud af bryggen, 1, 2, 3, 4, 5. Det vil sige, punktum, 1, 2, 3, 4, 5, at BF kan man finde ved at gange 2,7 over på den anden side, så der står BF er lige med 2,7 gange sinus til 30, og så er bare røret på højre siden og venstre siden. Og bare for at resultere på det med det samme, går vi over en spejre og siger, hvis jeg finder beregnet side, indsæt regninger, og det står i grader, fint, og hvad var det, 2,7 gange sinus til 30, det giver 1,35. Det vil sige, højden er 1,35. Meter. Kom. Og så lige bare se den der til lidt kursiv. Nå nej, slutter. 1,35 er afstanden her. Til. Det vil sige, at højden er 1,35 plus 0,7. 2 meter og 5 centimeter. Skal vi også lige prøve at højstille det? Ja, næsten. Sådan der.